Desiree, og jeg er kredsleder i FDF Gammelholm Vedbæk. Vi har eksisteret i 75 år, og kunne godt tænke os at fortsætte mange år endnu. Og derfor står jeg her. Jeg står foran Kernehuset, vores hytte, vores tilholdssted, der hvor vi har mange af vores aktiviteter, ikke mindst hver onsdag aften, når vi mødes med vores børn og unge. Selvom vi allerede er en meget aktiv kreds, kunne vi godt tænke os at tilbyde vores børn og unge endnu flere aktiviteter og gerne nogle andre, end dem vi i dag kan tilbyde dem. Derfor søger vi engagerede voksne, som har lyst til at være en del af vores fællesskab og har lyst til at give vores børn og unge nærvær, sammenhold og fællesskab. Så har du lyst til en fritid med indhold, at blive en del af noget større og give noget videre til andre, så kom og vær med hos os. Er du til friluftsliv og musik, så er det også kun en fordel, men ikke selvfølgelig et krav. Er du blevet nysgerrig på, hvem vi er og har lyst til at høre mere, eller har du måske lyst til at komme forbi og sige hej, så kontakt på linket og så høres vi ved. Hej!